falsk vidnesbyrd, fake news, masse skyderier, plus dyrt. For folk i landet, for de fri er frihed endnu blevet dyrt. Men for alle os på den anden side af den internationale andedam, og for dem nord og syd ved grænsen er vores liv stadig styret af skam. Til den grad de græder salt og peger fingre i harm og frygt, lader sig styre af masse medier, næse vinde lige forrygt. Det bedste våben mod et barn er at undlade dem opmærksomhed, men når et barn er en supermagt, ser vi pludselig en anden virkelighed. Falsk fugl på nattapetet spreder vingerne ud. En profet af papmaché kaldt bringeren af bud. Som et papudskud udsnit klistret fast på en glasrod. Et skræmsel, en skændsel af smeltet sand, en glat gud. Hvor der før var fjer, forventes nu en ren glashud. Hvor der før var væv, anerkendes nu en kraftknude. Det var da synd, sådan kan det gå. Usikker løn, alt går i stå, fuglen som profet. Når forventningsniveauet ændrer sig, ændrer det også på dig. Dit gamle jeg ville skamme sig, og til det vil du nok sige nej. Principper bliver til samvittighed, bliver til løgn og skam og vittighed. En joke bliver til ustyrlighed, bliver til vanvid og til sidst sandhed. Når du spiller dum for et billigt grin som en simuleret galskab, vil du hurtigt finde dig omgivet af galninge i godt selskab. Og galninge fortjener dig godt selskab, selvfølgeligt. Men at verden fortjener galskab, det er da ligefrem anstødeligt. Tilbagevendende drøm i drøm, vågner til et tegn. Og vågner efter følelsen af, at noget stod i vejen. En pigerdragt besidder evnen til telepatisk hypnose. En huddragt besidder evnen til selvforgiftning og gnose. Af guldbragt en budbringer i sin gigapixel fulde pragt. Et guldbelagt fjernsyn, skæbnens program oversigt udlagt. Hvad skal der ske? Hvad er der på? Lad os nu se, det skal nok gå, fuglen som profet. Tidslinje Kristi, en opinion sammensurium. Men algoritme vinstok, der strækker sig ud i det yderrum. Med skræddersyde parametre, optimeret til at provokere. Og forræder synet brillere, kultiveret til at emulere. En følelse af fællesskab, der i virkeligheden ikke eksisterer. En prøvelse i ansigtstab, der på en af siden effektuerer. En længsel efter anerkendelse i et eklektisk udtryksrum. Et pres mod at annullere en holdning, der får dig til at virke dum. Spur ved kvidre en anden langs en oplyst sti. Fotofilter for at danne en opfyldt fantasi. Pyramiden spids afspejler pyramiden indeni. Uregelmæssig opdeling af behovenes hierarki. Uforpligtende eftergivenhed til usand teori. En uforsigtig apex fokus yder eufori. Snart er det sket, det er fuglen som profet.